Høpøkkerne. Hej, jeg hedder August, og jeg kommer til at spille barnet David. Hej, jeg hedder Lukas, og jeg spiller Tobias i Høpøkkerne. Og til sammen er vi Høpøkkerne indtil videre. Yeah! Nu har jeg sådan haft en god dag indtil videre. Nej. Nu. Hej barn, vil du have noget slik? Vil du have noget slik? Ja. Må jeg få Kom noget? over i min hvide varevogn. Ja. Er det slik? Ja, kom. Ja. Har du også cola? Ja, helt sikkert. Hvad nu have? Ja. Hvorfor går I egentlig ikke hos stien? Fordi det ville ikke være så sjovt, vel? Nej, ja. Det er faktisk rigtigt. De går under flodet. Ej, jeg glemmer til at komme hjem. Jeg håber bare ikke, må jeg læse så sur. Vel, David? David? David, nej! Okay. Hvad er det nu i gang med? Nå, David. Den tumpe. Jeg er lost. Hvordan skal jeg finde hjem nu? Hjælp! Der er bilen med slet ikke det. Der er bilen med slet ikke den, du skal ind i. Men den er så ikke. Den er så ikke. Det er ikke hvid. De stille her bagl, men ikke at lave sjov med. Ind med dig. Nu. Ind med dig. Okay. Den lille møgeunge. Ja, hvad er der? Jeg synes, det ligner, at du var ved at kidnappe dit barn. Ej, det er bare min søn. Prøv at komme herud, så vi kan tage en ordentlig snak. Kom lige med mig. Okay. Hvad er det så inde på politistationen? Nej, vi tager bare lige en lille snak herover. Ved politistationen? Hvad med mig? Så din hoodie sørger nærmest for, at du gemmer dit hoved. Og der er også et lille spørgsmål. Ja, vel. Må jeg godt snakke med dit barn så? Det er jeg ikke forpligtet til at svare på. Det bliver nat, så vi bliver nødt til at bruge blitz nu. Det bliver aften nu. Det er bare ærgerligt. Gratis slik! Gratis slik! Nej! Så han prøvede virkelig at kidnappe dig. Tid af kidnapning. Og forresten, min far er inde i skoven.